kan ikke filme. Nej, det gør heller ikke. Jonas skal læse børnetime. Hvad er det? At onanere eller masturbere betyder at stimulere sig selv seksuelt. I modsætning til drenge er det langt fra alle piger, der onanerer, eller har særlig nemt ved at give sig selv orgasme for onani. Men det kan være rart at være, eller at blive fortrolig med sin egen krop for sin egen skyld. Både fordi det kan give dig mange nydelser, men det kan også hjælpe dig til at have et bedre sex med din kæreste, når du når dertil. Der er intet ufarligt eller forbudt med onani. Så hvis du har lyst til at prøve at udfordre dig selv, så her er der et par tips. Okay. Vend dig til dig og rør dig selv mellem benene. Det kan være virkelig føles et par gange. Start med at bare lægge hånden uden på skridtet. Og sæt i dit eget tempo. Sørg for at være ene og have masser af tid. Hjælp. Lad være med at onanere sammen med din kæreste første gang. Du skal sætte udfordre dig selv, som du har lyst. Du kan eventuelt prøve at røre dig selv i badet, hvor du kan bruge dig så håndbruseren mellem benene og mærke, hvor det føles dejligt. Du skal have rene hænder, når du onanerer. Prøv at sætte dig med spredte ben i spejlet. Så kan du se, hvordan det ser ud dernede. Prøv at spænde dine muskler på neden, så du skal holde dig, ligesom du skal tisse. Spænd og slap af. Det var en luft. Spænd og slap af. Spænd og slap af. Den følelse minder om, orgasmefølelse, om at dyrke sex. Husk at dine bryster også er såkaldte erotiske zoner. Der kan give dig. Det kan være dejligt at berøre kilde eller massere. Når du rører dig selv mellem benene, kan du prøve at finde klitoris. Den slider mellem de eneste skamlæber længst fremme mod kønsformen. Du kan gnide dig spil og løjsom, eller fast og hurtigt med en eller flere fingre, alt efter hvad du selv synes føles dejligt. Du kan også prøve at lægge en pude mellem dine ben og køre den frem og tilbage. Eller glide op ad den. Måske med dine trusser på. Det føles for voldsomt ud. Vend og drej dig i forskellige stillinger. Nogle piger kan bedst lide at ligge på ryggen, når de onanerer. Andre på siden, nogle siden knæ og andre. Og mange kan godt lide at ligge på maven. Prøv dig frem. Hvis du vil prøve noget andet end at stimulere klitoris, kan du prøve at udforske dine skede. Skedeåbningen sidder i den ene ende af skamlæberne. Det er jo skamlæberne en klitoris. Altså omme mod numsen. Du kan prøve at stikke en finger eller to op i den for at mærke det frem. Måske støder du på jomfruhinden eller møder et par centimeter op i skeden. Det sker der ikke noget ved. Du kan eksperimentere alt, hvad du vil, så længe du synes, det er behageligt. Du kan også prøve at stikke noget op i dig selv. En gulerod for eksempel. Husk, at det skal være helt rent, det du stikker op. Det er for eksempel en god idé at sætte et kondom på. Måske vil du mærke en fornemmelse brede sig i underlivet, når du onanerer. Måske føles det som om du skal tisse. Det er fordi du er ophidset. Og normalt og ufarligt. Det kan godt være, at du får lyst til at stoppe, holde en pause, eller at du føler, at det er ligesom, det bliver for meget. Men prøv alligevel at fortsætte. Det kan nemlig være, at du er på vej til orgasmen. Hvis det virkelig ikke føles rart, skal du selvfølgelig bare stoppe. Det er vigtigt, at du tager tingene i dit eget tempo. Husk en stor del, hvis ikke den største, at onanins glæder ligger oppe i dit hoved. Brug din fantasi, tænk på sexet og ting, der tænder dig
så det bliver meget hele. Nej, så det hele bliver meget nemmere. God historie, hva'? Det er sjovt.